har fundet en map, som er en 1-til-1 kopi af den rigtige måne, men i Minecraft. Og her på månen kan man finde space monster, rumbaser og hemmelige baser. Men inden vi lige starter, så hvis jeg altså ikke vidste, så har jeg altså udgivet en Judex gaming stol. Og den er mega mega fed. Så hvis jeg altså ikke har været ind og tjekket ned endnu, så er der link til den nede i beskrivelsen. Men jeg skal lige sige en lille ting. Og det er, at den her video, den er altså optaget før Black Friday. Så jeg aner ikke, om den stadigvæk er på lager. Men hvis den er, så tjek den endelig ud, der er i hvert fald link nede i beskrivelsen. Derudover så er der altså lige blevet launchet en helt ny server ind på Firecraft. Det er Firecraft Skyblock serveren. Og både derinde og på Prison serveren og på KidBB serveren har vi altså udgivet en julekalender. Den kan I selvfølgelig hoppe ind og tjekke ud. IP'en det er i hvert fald bare firecraft.dk. Og jeg sidder derinde og spiller basically hver dag. Så kom endelig ind og spil med mig. Det kunne være super super fedt at se jer derinde. Det vil jeg bare lige hurtigt sige. Lad os så komme i gang med den her video. Hej sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video her på kanalen. Vi har måske lidt der er sket lidt en fejl i Minecraft, eller ikke en fejl. Det kan man ikke rigtig sige, men altså det er den 2. december, og i videoen i går, der havde jeg ikke nogen nissehue på. Og det er en fejl, og så står vi her, og jeg har stadig ikke nogen nissehue på. Så yes, lad os lige rette op på det. Wow, sådan der, bum, vi er simpelthen kommet juleoutfittet, drenge og piger. Det er simpelthen fordi, at det er den 2. december i dag, og det er mega, mega fedt. Altså, hold nu op, så er det simpelthen snart jul, altså der er 22 dage til jul. Det er jo fuldstændig ufatteligt og mærkeligt at tænke på. Det vi står i lige nu, det vi står inde i lige nu, hvis jeg kunne snakke, det er simpelthen et månemap inde i Minecraft. Eller sådan, altså, det er ikke bare et månemap, fordi at det her map, det er ikke bare sådan blevet bygget af nogen. Det er rent faktisk blevet genereret ud fra sådan NASA's oprindelige satellitfotos og alt sådan noget der. Det er faktisk et virkelig, virkelig sjovt koncept, og jeg tænkte, vi skulle prøve at tage et kig på det, fordi jeg har aldrig nogensinde set nogen lave noget med det her. Og det er åbenbart bare blevet sådan genereret. Det er ud fra NASA's data og det eller andet, de har vist også lavet sådan tyngdekraften, den er i, altså 100% eksakt med NASA's målinger med hvor meget tyngdekraft der er på månen og sådan noget. Det er virkelig, virkelig underligt. Og så er der vist også alle mulige forskellige sådan nogle, hvad kan man sige, månebaser og landingsspots på månen, altså sådan i den rigtige verden. Og så er det altså lavet 1-til-1 ind i Minecraft. Så det her, det er et 1-til-1 map af månen, som den ser ud ud fra NASA's spiller. Det er, altså det er virkelig mærkeligt. Prøv lige at overveje det her. Prøv lige at se, det her, det er sådan månen ser ud, legit. Altså, og så er det blevet lavet ind i Minecraft, sådan hvor det er blevet genereret. Det er ikke blevet bygget eller noget, det er blevet genereret ind i Minecraft. Det er mega, mega sindssygt. Så vi skal prøve at hoppe ned nu, og så, okay, der er et spacecraft derovre. Hvad sker der, hvis man bare hopper ned? Kan man godt? Okay, med tyngdekraften. Okay, hvor mange blocks er det her? Det er i hvert fald 3,5 eller sådan noget blocks, tror jeg. Okay, one small step for man, one giant leap for you. Ja, this map comes with a space suit skin, you might want it on. Ja, okay. Hvad er det her map her, by the way, hvis man gerne selv vil prøve at explore det, så kan man få det inde på Marketplace på Minecraft Bedrock. Wow, hvad har vi fået nu? Hvad er det her? Golfklub. Okay, vi har fået en golfkøl. Hvad hedder det? Det er ret dyrt, det her map. Jeg tror, det kostede 56 kroner bare at prøve det. Så ja, vi lander simpelthen hernede nu. 56 kroner. Sådan er det. Vi skal altså prøve at explore NASA's, satellitfotos lige nu. Prøv at overveje det her. Det er lavet, altså det er genereret ud fra satellitbilleder. Ej, hvor er det sjovt at tænke på. Prøv lige at overveje, det her, det er sådan, hvis man står i, altså sådan op på månen, så sådan, det her, det er det syn, man nogenlunde ser, altså sådan farvespektret og sådan noget. Nu er det godt nok lavet med Minecraft Blocks og sådan lidt, ikke? Det behøver man ikke tænke på, men det er mega, mega sjovt at tænke på. Hvad i alverden er det her? Okay, Luna 21 landet. Åh, så det er hvem, der har landet her? Hvornår? Click me. Okay. Og hvad er det her? Okay. Der bliver bare snakket rigtig meget. Okay, lad os lige smutte igen. Jeg ved ikke, om de så snakker videre. Nej, okay, det gør de ikke. Okay, super. Så det her, det er sådan nogle ranger. Den crashed i 1964. What, hvor vildt. Er de landet så tæt på hinanden alle sammen? Det tror jeg altså ikke på. Jeg tror måske, at der er... Nej, fordi det er et indtil et Sea of Tranquility. Okay. Jeg fatter ikke en pind, men det er mega cool. Kan man bruge den her? Kan man hoppe ind? Ah! Wow! Men hvad foregår der? Jeg kom op på den, og så... Wow! Hvad hvis jeg kigger op? Flyver den så? Nej, det gør den ikke. Okay. Ej, hvor sjovt. Nå, jamen man kunne faktisk bruge den. Det havde jeg faktisk ikke lige regnet med. Okay, der er månebiler og alt sådan noget der. Der skulle vist også være sådan nogle hemmelige baser rundt omkring. Og det tror jeg så ikke lige er 1-til-1. Det tror jeg virkelig ikke. Men jeg tænker måske, vi skal tage sådan en månebil og prøve at køre rundt og finde nogle hemmelige baser. Eller sådan, kører de hurtigt? Okay, de kører faktisk. Det er decent tempo, det her. Lad være det her. Det er også noget, der er blevet crashed. Lad os lige prøve at se. Sådan der. Det er også en... I 2019. Hvem crasher noget i 2019? Det kan da ikke lade sig gøre. Altså, så er man da godt nok dårlig til at lande på månen. Nå, okay, hvad er det her? Der står crashet 1959. Det er faktisk rigtig, rigtig mange år siden. Der gider vi altså ikke at klikke. Men der er åbenbart et... hvad er det her? Det er en hemmelig base, tror jeg. Jeg tror, der er en hemmelig base her. Det ser sådan ud. Okay, så man kan komme ned under.
mappet. Okay, I kan se her, det er legit bare genereret, altså det er ikke fordi det er sådan er bygget eller sådan noget der, det er åbenbart genereret, men jeg tror altså ikke det er mening. Det er en skildpadde der er hernede. Er det ikke det? Det ligner sådan en skildpadde. Jo, det er også en skildpadde. Ej, hvor sjovt, så de har lavet en skildpadde hernede under. Okay, det er meget sjovt, det er mega random, men de har bare lavet en skildpadde. Jeg vil rigtig gerne prøve at finde nogle af de der sådan hemmelige baser og sådan noget der. Hvad kan vi bruge den her golfklub til? Det må være sådan et svært, tror jeg ikke det. Det tror jeg. Jeg tror bare, det er svært, der er sådan blevet retextured. Det vil jeg skyde på i hvert fald. Alright, lad os prøve at se her. Vi skal altså finde nogle hemmelige baser. Jeg har altså spottet noget allerede. Der er noget blot noget herovre. Men det her, det er også nogen, der er crashed. Det er... det var den der crashed i 2019. Vent, har vi ikke været her? Hvor okay, nu kører vi altså herover. Jeg aner ikke, hvad der er herover. Der er lige et krater der. Man skal lige passe på kraterne nogle gange. Det skal man. Hvad er det her? Der må være et eller andet her. Okay, så der er sådan en kæmpe stolpe her. Men hvad kan man bruge den til? Okay, jeg ved ikke lige. Wow, hvorfor vender det der på siden? Der er jorden, og der er jorden. Der er jorden, og der er jorden. Nå, det var der vi startede, og så det der, det er sådan den rigtige jord. Okay, jamen cool. Ej, jeg havde faktisk lidt håbet, at jorden der var sådan lidt bedre. Hvad kan man sige, tekstet eller sådan noget der. Det havde jeg lidt håbet, men ej, hvad med det? Hvad er det her? Det er Space Monster, det tror jeg så ikke er en til. Ej, den rammer ret godt den der. Det tror jeg ikke findes i virkeligheden. Det håber jeg da ikke. Altså hvis de har fundet liv på jorden, så tænker eller på hvis de har fundet liv på jorden, hvis de har fundet liv på månen, så tror jeg da man har hørt om det. Så det tvivler jeg på er rigtigt det her. Men det er meget sjovt lavet, at der ligesom er sådan Space Monster heroppe og alt sådan noget der. Ej, jeg vil rigtig rigtig gerne prøve at finde en af de her hemmelige baser. Okay, det var da noget af en lyd at komme ud med. Men han døde sådan set også. Okay, hvad sker der hvis man kører til månens ende? Altså er månen flad? Vel, det er munden var jo flad, vi kiggede nedenunder. Okay, så munden ser ud til at være flad. Okay, og munden har en ende. Jo, det har den. Okay, den har genereret lidt af det her månemap. Altså, jeg synes stadigvæk, det er cool. Så vi prøver lige hurtigt at køre lidt rundt her og se, om vi kan finde nogle hemmelige baser. Der er nogle flere monstre der, men det ved vi jo godt, hvad er, så det behøver vi ikke rigtigt. Det er sjovt, der er sådan noget af det, der er grønt. Er der grønt på munden også? Aner det ikke. Der er noget her, ser det ud til. Der er i hvert fald lys. Skal vi prøve at... Kan man hoppe ned her? Nej, der er ikke rigtig noget her, eller hvad? Det ser ikke ud... Jo, der er noget her. Okay, der skal man ikke hoppe ned. Okay, så når det bliver genereret og ikke bygget, så går jeg også ud fra, at der er fejl i det. Det giver meget god mening, at der er nogle fejl. Hvad er det her? Det er... Okay, Lunar Orbiter. Den er også crashed. Der er virkelig meget, der crasher på månen. Det vidste jeg faktisk slet ikke. Jeg vidste slet ikke, der havde været så mange forskellige objekter og sådan noget der på månen. Jeg troede bare lige, det var sådan. Altså, der havde lige været en månelanding. Eller de har selvfølgelig forsøgt et par gange. Det går man derud fra. Men igen, at de har sendt noget op i 2019 og sådan noget der. Det havde jeg faktisk ikke regnet med. Og slet ikke, at det crashed. Det vidste jeg faktisk ikke. Så man lærer der lidt. Der, don't touch. Hov. Don't click me. Okay, nu klikker jeg. Nu klikker jeg. Bare fordi der står don't. Oh! Okay, så kommer der mobs. Okay, så var det bare det? Det var bare det. Nå, okay, nogle af dem skal man altså ikke klikke på, men det gør vi altså alligevel. Ej, vi skal altså lige se, hvad er det her? Der er endnu en sådan don't click me, er det ikke det? On the surface of the moon, gravity is one fifth as strong as on the surface of the earth. En femtedel. Okay, så lærte man det. Hvad hedder det? Tyngdekraften er kun en femtedel. Der er noget herovre. Okay, men en femtedel, det er altså ret meget. Prøv lige at overveje, så hvis du hopper en blok på jorden. Ej, hvis du hopper sådan, hvad kan man sige, hvis man hopper en halv meter på jorden, så er det 2,5 meter, man kan hoppe op på månen. Det er altså ret højt, det er rigtig højt, 2,5 meter. Altså, det er ikke urealistisk at hoppe en halv meter, så prøv lige at overveje at hoppe 2,5 meter. Det er godt nok sjovt. Beware the dangerous mooncat. Okay, så der er månekatte, og man kan ikke lige komme ud. Jo, men det kan man jo godt, det er mig, der er dum. Der er jo det der gravity noget. Og hvad står der der? Der står the Dreased Mooncat. What did the moon say to his therapist? I'm just going through a phase. Okay. Jamen så fik man også det på en anden. Hvad står der? Don't let the mooncaps escape. Ja, okay, jamen det lader vi være med. Vi lader dem bare være, tror jeg. Ej, jeg vil så gerne lige se. Er der ikke nogen månebaser eller noget? Hvorfor har man egentlig ikke lavet en månebase? Altså det tænker jeg sådan lidt. Hvorfor er der ikke nogen, der har flyttet op til månen og sådan noget der endnu? Det forstår jeg ikke helt. Jo, men det må være på grund af tyngdekraften. Jeg tror ikke, det er særlig sundt. Altså, nu snakker vi sådan meget, meget teoretisk set. Jeg tror ikke, det er særlig sundt for kroppen, at der ikke er særlig meget tyngdekraft. Fordi, altså, jeg tror ret hurtigt, man kan blive sådan en rimelig mærkelig form, hvis man er et menneske oppe på månen i alt for lang tid. Eller i hvert fald bor deroppe og lever deroppe. Det tror jeg. Det må man ikke være i en længere periode. Eastern Sea. What was the name of the first satellite to orbit the Earth? Oh. The moon. Oh. Wow, de laver bare sådan nogle space jokes. Okay, så den første, hvad var navnet på den første satellit, der kredsede rundt om jorden? Månen. Wow, okay, det ja, de har i hvert fald humor. Jeg har ikke fundet nogen hemmelige baser. Lunar crashed. Jamen, vi gider ikke trykke på alt det der. Jeg vil gerne finde nogen
nogle hemmelige baser eller sådan noget der. Det må der da simpelthen være. Det, jeg har fået at vide, der er hemmelige baser. Åh, måske skal vi derop. Men vi kan jo ikke flyve, kan vi det? Hvordan flyver man? Kan man bruge den her til at flyve måske? Hmm, lad os lige prøve at se, om man kan det. Det kunne jo godt være. Hvor blev den af? Er den ikke lige... Den er der. Okay, lad os lige se, om man kan bruge den til at flyve. Det burde man da kunne. Burde man ikke det? Er der flere af sådan nogle her? Åh, der er noget herovre også. Har vi trykket på den her? Click me. Apollo! Den kender man. Man kender godt Apollo. Okay. Nå, vi prøver altså lige hurtigt at se, om vi kan flyve den her. Det, der er jo sådan en jetmotor nedenunder. Hvad hvis jeg holder mellemrummen? Nej, okay. Og hvad hvis jeg kigger direkte opad? Nej. Kompas. Golf club. Ja. Jeg kan ikke rigtig starte den, tror jeg. Det ved jeg ikke lige, hvordan man gør, men jeg kan travel sådan her. Men jeg vil gerne prøve at komme op på de der satellitter og sådan noget der. Men der er måske kun en måde at gøre det på, og det er ved at lave den helt dyre. Game mode. Kreativ. Sådan der. Jeg vil altså gerne lige op og udforske dem her. Jeg aner ikke, om der er noget deroppe. Nu prøver vi bare lige at tjekke. Og det er lidt mærkeligt, at jeg ikke kan finde nogen hemmelige baser og sådan noget der. Men det kan også bare være, at det er mig, der er mega dårlig til at finde hemmelige baser. Jeg tror, vi flyver lige hurtigt op og kigger, om der er noget her. Bare lige til at starte med, fordi jeg er simpelthen for nysgerrig. Jeg kan simpelthen ikke holde ud at spille sådan noget her survival. Jeg vil gerne prøve at overveje det. Det er legit bare munden. Ej, hvor ser det vildt ud heroppe fra. Det ser jo vildere ud heroppe fra, end at være sådan ned og løbe rundt. Det ser vildere ud. Og man kan se, at det sådan går rundt på en eller anden måde. Det er altså også lidt sjovt lavet, at det sådan går rundt. Nå, men der er ikke noget her i hvert fald. Så det var ikke så godt, vi smuttede herop. Og hvad med den her? Kan det være, der er noget derovre? Nu tjekker jeg bare lige, og efter vi har tjekket, så flyver vi altså ned under mappet, fordi så kan vi simpelthen se, om der er nogle hemmelige baser rundt omkring. Jeg har fået at vide, at der skulle være hemmelige baser, og hvis ikke der er hemmelige baser, så synes jeg 56 kroner, det er meget for det her. Ej, det ved jeg ikke, om det er. Jo, det, måske lidt, men jeg synes altså også, det er cool. Jeg synes, det er mega, mega fedt, at altså, man legit bare kan udforske sådan en måne. Det synes jeg er ret fedt. Jeg tror dog ikke, at det er en til en. Jeg tror, farverne er rigtige nok, og jeg tror sådan heropfra, der ligner det månen. Men jeg tror ikke, det er en til en. Jeg tror, det er større. Altså, den rigtige måde. Der er noget dernede, som vi ikke har udforsket. Okay, hvad er det her? Er det en af de hemmelige baser, som jeg fuldstændig har... Åh, vent, vi gør lige sådan her. Okay, det ser ud til, at der er noget her i hvert fald. Og hvad er det? Der står ikke noget overhovedet. Jo, do you want some golf bats? In 1971, huh? Alan Shepard became the first and only person to play golf on the moon. Nej! I hvornår? Så i 1971, så er der en person, der har spillet golf på månen. Okay, prøv lige at overveje at tænke, at det er noget, man skal. Altså sådan, man tager til månen, og så tænker man, jeg skal spille golf herop. Okay, ej, det er mærkeligt. Okay, ved I hvad, vi flyver under mappet nu, og så tjekker vi simpelthen, om der er nogen hemmelige baser. Det burde der meget gerne være. Det er meget sjovt, de har lavet de der mobs og sådan noget der. Men lad os prøve at se. Er der noget hemmeligt? Nogen hemmelige baser? Der er den skildpadde der. Hvis det er den eneste... Der er noget der. Der er noget her. Der er et skilt dernede. Wait a minute. Nå, det er, hvis man falder ned igennem, så lander man her. Please stop falling down holes. Ej, okay. Wow, og der er også et hul derovre. Jeg gætter på, der står det samme. Okay, men der er altså noget her, ser det ud til. Og hvad er det? Jeg skulle ikke have hoppet herind. Åh, det er den her. Men what? Og hvad gør den? Jeg er forvirret. Jeg er lidt forvirret. Det har jeg lov til at være. Nå, i hvert fald, det var i hvert fald noget, som vi ikke skulle rode ved. Og nu kommer jeg til at rode ved det og ødelægge det. Det var ikke så godt. Jeg gætter på, at det ikke er en hemmelig base. Der er også noget der, det er, hvis man falder ned igennem hullet igen. Okay, der er mange steder, man kan falde ned. Men der er ikke nogen hemmelige baser. Jeg er skuffet. Jeg er skuffet over, at der ikke er nogen hemmelige baser oppe i rummet. Men der er en skildpadde. Det kan være, det er den hemmelige base. Hvad hvis man kan komme ind i skildpadden? Kan man det? Der er i hvert fald lys rundt omkring. Jeg prøver lige at grave mig ind i skildpadden. Jeg tester bare lige at se, om man kan, ikke? Altså, man kan komme ind i skildpadden. Okay, det er... Men der er ikke noget herinde. Nå, jamen i hvert fald, drenge og piger, jeg vil sige... Jeg er nu kom vi helt op. Okay, nå. Ja, nå, i hvert fald, jeg vil sige, at jeg sådan er halvt skuffet og halvt positivt overrasket. Altså, alene det, at man kan genskabe hele månen en til en, som så ikke er en til en, men det er ud fra satellitbilleder, altså fra NASA og alt sådan noget der, og med tyngdekraften, og den er sådan helt præcis og sådan noget. Det er så mega cool. Det synes jeg er mega cool. Men de har ikke sådan gjort særlig meget ud af, at man får noget for sine penge, hvis man køber det her map. Og det kunne jeg godt savne lidt. Men i hvert fald, så synes jeg, at du er super cool, alt i alt. Og det håber jeg simpelthen også, at I gjorde. Hvis I godt kunne lide den her video her, så husk endelig at smide et kæmpe like på videoen. Hvis I er ny på kanalen, så skynd jer også lige ned og abonner. Det ville være mega fedt at have jer med. Og så husk nu, at inde på Firecraft-serveren, der har vi altså udgivet en helt ny Skyblock-server. Hvis I ikke har været inde og spille på Skyblock-serveren endnu, hvad er det? Der er en edderkop! What? Huh?
Okay, nå, jamen super. I hvert fald, hvis I ikke har endnu spillet på Skybox serveren nu, så er I på farcraft.dk. Det kan være super fedt at se jer online ind på serveren. Og så husk nu også, drenge og piger, at vi er i december. Og ja, der er alle mulige ting, alle mulige fede ting inde på Geek. Altså blandt andet, så har jeg udgivet Dyrlæk stol. Hvis man bestiller dem nu, så altså, det er ikke pre-order mere. Det er sådan, altså det er legit. Man får sin stol nu til tiden og sådan noget der. Det er mega, mega cool. Altså Dyrlæk stolen. By the way, I kommer nok højst sandsynligt snart til at se Dyrlæk stolen i baggrunden af videoen og sådan noget. Altså det bliver den stol, jeg sidder i hvert fald lige snart, jeg selv får den. Men tusind tak, fordi I så med. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i næste video eller på næste livestream. Hej!